Hej. Hvad? Abdelkader. Skal du op det, Khader? Hvor gammel er du? Jeg er 13. Er du lige kommet til kvarteret? Nej, jeg har bare lidt tid. Jo, prøv lige at høre her. Jeg vil gerne have, at du skal gøre mig en tjeneste. Du skal sælge noget coke for mig. Kan jeg ikke gå i fængsel, hvis jeg sælger? Jo, prøv lige at høre her. Du er 13 år, dig. Politiet undersøger ikke små børn her i kvarteret. Og du var så yngre, og vi passer på dig, hvis der sker dernede. Ja, okay. Okay, tag det her coke, ikke? Du sælger, du skal nok få penge for det. Du får 100 kroner senere. Okay, hvem skal jeg sælge? Du skal sælge til min ven. Han står længere derovre, ikke? Efter det, så giver du mig et kald. Du får en mobil her. Det er en Shufi-mobil. Ja. Du har mit nummer og det hele på den. Du ringer bare til mig. Hvad hedder du? Bare kald mig A. Sig ikke mit navn her i kvarteret. Eller Okay. fuck. Hvad sker der? Ja. Er du ikke synger? Jeg er Abdelkader. Hjælper du ham med en stak eller hvad? Ja. Nå, men mig har vi har en aftale, og vi har en handel sammen. Nej! Nej! Klokken er 16.45, du er en halv narkosalg. Kræft, du med død til. First we get money, then we fuck bitches. First we get money, then we fuck bitches. First we get money. Hallo? Hallo A? Ja, hallo, han blev taget. Abdelkader blev taget. Hæ? Er du sikker? Hallo, hvad gør vi? Ja, rolig nu, mand. Fuck det, vi finder en ny i morgen, mand. Ja, fuck ham, men vi finder en ny, mand. Jalla, ja, vi ses, mand. Yalla, vi ses.